Mit navn er Hanne Skov. Vi har været ude på gymnasier, højskoler, væresteder for unge mennesker med et projekt, vi kalder Sund med musik. Det er en musikalsk rejse, hvor man kommer omkring det at få skuldrene ned, så man kan stoppe tankestrømmen for en lille stund, så man kan mærke sig selv, så man kan komme i kontakt med følelser. Musik kan noget med at støtte nervesystemet, så det kan beroliges. Vi er Harmony Restored. Nogle gange er det en trio, nogle gange er det en duo. Hej! Her står vi. Vi spillede på Dronninglund Gymnasium for musikklasserne her. Det har været en rigtig, rigtig fin oplevelse, og de var engagerede, og vi kan godt lide at lave sund med musik. Vi har fået støtte af Kulturkanten Sund med Kultur i Nordjylland, så det har været en fantastisk mulighed for at starte den her udvikling op. Jeg har ønsket at lave noget med musik, unge mennesker, noget med at være den man er, noget med at tillade en dyb sårbarhed og styrke vævet sammen. Så det autentiske kan få lov til at blive næret. Jeg oplever unge mennesker i dag have en udfordring, som er intensiveret i forhold til tidligere generationer. Og at der ligger et potentiale i unge menneskers udfordring. Fortæl lidt mere om mig selv nu. Mælkebakken, og så
smelter det. Vores erfaring er, at de unge mennesker er fuldstændig klar på at få kærlig humor og krop med, og de her, de leger samuraier. I en anden musikklasse var der en elev, der skrev til os, jeg synes først, det var mærkelig musik. Men så kom jeg i kontakt med, hvor dårligt jeg havde det indeni. Og jeg gik derfra, glad og let om hjertet. Hvad er klokken? Hvad? Han talte. Så jeg fandt det største instrument, jeg kunne gemme mig, der blev tilbage. Og fik mit eget sprog igennem det, fordi det er jo også en anden måde at sige ting på, og formidle ting på. Det at bruge sine kreative evner, sine kunstneriske evner, det kan være en del af det at fungere bedre med den form for sensitivitet, man nu har. Og når du slipper, så har du muligheden for at slippe i maven også. Og det er sådan en fornemmelse af at slippe i kroppen, når du ånder ud. Så i dit eget tempo, så tager du en vejrtrækning gennem næsen. Og bare lige fornemmer, at du sidder godt på stolen. Af, at når jeg trækker vejret, så har jeg muligheden for at starte på en frisk. Vi mærker lige efter, om der er noget, som har rørt sig i dag i jer. Og lige sådan anerkender det, uanset om det er positivt eller negativt. Det er ikke så vigtigt. Men det er vigtigt, at du er med dig. Og med denne hilsen fra Sundt med musik og Harmony Restored, vil vi gerne udtrykke vores glæde over det, Kulturkanten baner vej for. Sundt med kultur, det er, jeg vil sige, kulturen har brug for kunsten på en måde, som bliver så tydeligt gennem alt det, vi også har set, at andre har lavet og fået støtte til af Kulturkampen. Tak, en stor tak for det, I gør.